Når vi kommer hjem, så kan jeg vise dig alle de der pølser og plejer at se på nettet, okay? Hov. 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 Hov, så. Kan du ikke holde den? Hvad var hende? Den her. Du bare kigge på skærmen imens, den skal bare holdes. Ja, lidt den vej. Slå lidt opad. Vi ser en gyserfilm. Halloween 2. 2009. Hvad? Hov, undskyld. Hov. Excuse me, but my fingers are so disgusting. De er ikke engelsk, din idiot. Jeg tror bare, jeg holder den selv. Jeg ser den bare igennem den her, okay? Det er meget. Ja. Du får den anden halvdel af min burger, okay? Ja. Bare sidde og spise den her, okay? Ja. Hun er blevet fuldstændig helt igennem, det kan du også se. Det er politi... Hun råber om hjælp nu, Er det rigtigt? Jo, hun skriger i hvert fald. Easy, sweetie, easy. Jeg slår min bror ihjel. Michael Meyer. Sweetie, it's okay. Hun har dræbt sin bror ihjel. It's okay. Sorry. I want you to come with me, okay? Du kan se alt det der blod. Det er fordi hun har skært sig selv. Nej, det er fordi hun har været smidt igennem jorden. Og blev flået ned fra et loft. Skal jeg dø? Skal jeg dø? Ultravital status, unknown injury, CT 79/40. Nu kommer En læge. han bløder sygt meget. Jeg er stadig en lille smule bange for den, men... Men hun bliver sådan renset. Hun bliver renset over det hele gang, ikke? Jo. Hun har fået glasgård over det hele. Det rører godt som nyt, er det rigtigt? Jo. Hun har brækket en finger. Eller ikke, hendes finger i hvert fald faldt af. Det er rigtigt, skal jeg spole tilbage? Nej. Det er rigtigt, hendes lille finger, den herude ikke også, den herude, den ligger på jorden et eller andet sted. Og så har hun ikke andet end dildoer tilbage. Hej, du slutter på en dæk. De er i gang med at sy hende og sådan noget. Hun har maske på, så hun ikke kan mærke noget som helst. Negl. Hiv negl af og alt muligt. Hiver, tager bukser af, dildo. 1, 2 og dildo. Og Jason, han er stadig ikke død. Du mener, det der er ikke Jason, jeg skulle sætte balleren fra den. Det der er Michael, hans bror hedder Michael, og så hedder Meyer til sidst. Du se, hun dør ikke, men hun dør på grund af en stil, du faldt af. Hold kæft, der fast. Han laver som om, at han er en eller anden. Du kan ikke se ham, fordi vi er i mørket.
Fjern dig, din dumme maske. Ups. Nej. Okay. Er det pausen lige? Nu vil jeg lige vise jer alle gysserne film, som han har. Okay. Herover har vi en sjov film, der hedder Scary Movie 5. Som også på en Jeg kan ikke se den. 5. Jeg kan ikke se den. Lad være. Den skal op mod lyset, det er derfor. Se. Se den. Den er så fin. Ja. Og den næste vil jeg vise er alle mine Paranormal Activity film. Ja. Og hvis I synes, jeg er syg i hovedet, fuck. Ja, undskyld mit sprog. I kan sige, hvad I vil. Okay, spøgelses dæmonfilm nummer 1, Paranormal Activity, som den hedder på dansk. Radioaktiv aktivitet. Radioaktiv. Det er nummer 2'eren. Aktivitet. Nummer 2. Du kan bare smide den ned. Smid den ned. Smid den ned. Bare smid den ned. Hallo, den er noget, jeg kan se. 3'eren er den der ghostfilm. 4'eren på Skype, ja. Og 5'eren. Ikke så op i lyset, ikke så meget. Ikke så meget op i lyset. Bare så jeg kan se den. Sådan der. Ja, og den næste er hele min Jason Collection. Og den vil jeg, og den tager ikke ud, fordi det tager en åndsmænd som min ven. Og kommer herover og med den. Vent lige, hvor er din lygte, så jeg lige kan se. Kan du se? Vent lige. Kan du se den fredag? What? Oh. Du skal zoome sgu derud for helvede. Det er det. Toren. Ja, det var en Spider-Man samlinger. Nej, flere til. Se, kan I se det? Nej, lad være med at tage mod. Lad være med at tage mod. Okay, nu har jeg lyset til det. Kan du se det? Det er gyserfilm. Og det her, det er bare nogle andre film. Og se nogle pattefilm, han har. Pattefilm, altså, det var siden han var små. Du er ikke gang i, hvor jeg fik de der film, så du kan ikke bare sige. Det var når jeg var 7 år. 7 år! What the fuck? Alle mine pattemasker. Alle mine masker, som jeg skal bruge til at patte. Og så er vi i gang med at se en gyserfilm. Sådan der har dildo. Vi har været ude at rasle. Ja, og så var jeg så heldig, at jeg slog min egen fætter ihjel. Det var en dildo. Se, nu han har givet til A. Sådan noget. Farvel. Og det her er det monster. Farvel.